Missionen i Georgien, hvor Kasper han kom hjem fra, det er en EU-mission, og han kom hjem tilbage i 2018. Og vi er jo lidt spændt på at høre på, hvorfor Kasper han har været afsted. Jeg synes også, det er vigtigt, at der kommer ind fra politiet, fordi jeg har været på mange missioner rundt omkring, og jeg har været på mange besøg, vil jeg sige, hvor jeg har mødt politiet. Og jeg synes også, det bliver lidt spændende at se, hvad siger man i politiet om at blive udsendt? Altså, hvad er det? Er det noget særligt for politifolk? Værsgo, du kan komme herover. Det var godt, du kunne komme, Kasper. Tak. Velkommen til. Tak skal du have. Er stemningen udebaren høj? Ja, det må man sige, den er. Det må man sige, den er. Det er rigtig dejligt. Ja. Så vi har lige set nogle fine billeder, som du sendte til os fra din mission til Georgien. Ja. Men der er jo ikke mange politifolk, der vælger at tage afsted. Hvorfor valgte du at tage afsted? Jamen altså, det er jo en del af den der, som du også får som politimand, som faktisk... Når du starter som politimand, så vil man gerne gøre en forskel. Og efter cirka 25 år i styrken, så havde jeg egentlig tænkt mig at få nogle nye udfordringer. Og jeg synes, at det var på tide også at komme ud og se noget andet end lille Danmark. Ja. Jeg har også, må jeg sige, haft... også som politimand synes jeg også, at man gør en forskel ikke herhjemme i lille Danmark, men det var nok på tide også at prøve noget andet. Ja. Og hvordan kan det være, at du lige nu valgte den her tur til Georgien? Du kunne jo også have valgt at tage ned som rådgiver til Afghanistan for eksempel. Jamen det kunne jeg, men nu var det ikke sådan helt mig, der valgte. Det er jo sådan lidt Rigspolitiet, der sender os rundt, og i og med, at det var en førstegangsmission, så synes de egentlig, at det var det rigtige sted at sende mig hen. Ja. Hvad var din opgave i Georgien? Min opgave var at køre patrulje. Jeg boede midt i Georgien. Det er sådan, at Georgien i 8 blev overfaldet lidt af Putin og Rusland, og det var sådan en smeltedigel for en potentiel voldsom konflikt. Lidt ala det, vi har i Baltikum og lidt ala Krim osv. Og derfor så valgte EU at sende patruljer ind og kontrollere det, som der blev kaldt ABL'en, altså Administrative Boundary Line, med Sydossetien og Abkhazien, og der kørte vi simpelthen patrulje, eller EU kørte patrulje cirka en måned efter, at Putin havde trukket sig ud. Så det, man gør, det er, at man monitorer situationen derude. Det er en civil mission for sådan en udsendt politimand som mig. Selvom jeg er udsendt af Rigspolitiet, så var det en civil mission, og vi kører simpelthen patrulje langs den her ABL og holder øje med, at russerne ikke, altså det ikke bliver creeping borders, og der er jo sat både baser, og der er sat... forposter op og så videre og så videre. Så dem kørte vi simpelthen og holdt øje med 24-7. Så det var spændende, og det var udfordrende i den grad, og vi kørte rundt i de kaukasiske bjerge og tæt på vandfald og skrænter og så videre. Det var det er jo fantastisk at høre. Man kan høre, du har haft en stor oplevelse. Ja, men det har været et af de helt store oplevelser. Ja. Lige, ikke? Lige inden du kom, der nåede jeg lige at sige, jeg har besøgt mange, kvæl, jeg har været chef flyvegården og andet, har jeg besøgt mange rundt omkring, og der har jeg jo mødt politiet mange gange. Ja. Også steder, hvor jeg tænkte, hvad laver de dog her? Men det kunne jeg så finde ud af, når jeg var der. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan ser man i politiet på, at du gerne vil ud? Er det sådan, at man fra politiets side, kollegaerne siger, at han er gal? Eller siger de, det er bare i orden? Det er der slet ingen tvivl om. Der er stor respekt om lige præcis de der udsendelser. Omkring de, i hvert fald i kollegerne. Ja. Man kan sige, at kredsene kommer til at mangle en mand i et år. Og det er lidt hårdt i øjeblikket, i og med at mandskabssituationen i politiet måske ikke er så god. Men rent respektmæssigt fra kolleger og også chefer og så videre, der er det på toppen af listen, det er der ingen tvivl om. Ja. Nu, når vi taler om soldater, der har været udsendt, så kalder vi dem veteraner. Ja. Føler du dig som veteran? Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg skal ud igen på et tidspunkt. Ah, så du føler dig ikke som veteran, fordi du mener, at en veteran er en, der kommer hjem for at blive hjemme?
Nej, det har jeg ikke helt defineret på den måde. Ja. Men når du siger det sådan, så kan jeg godt se, selvfølgelig har jeg, nu har jeg en mission bag mig, og så, i den, så er jeg jo en veteran. Det er også sådan lidt, hvordan, om man taler om veteranbegrebet i politiet blandt kollegaer. Ja. Altså der kan man godt sige, at han er veteran, for han har været udsendt. Ja. Bruger man det også der? Eller? Nej, ikke på samme måde som i hæren. Jeg er også resof selv, og, og der bruger man, altså i hæren eller militæret, der bruger du veteranbegrebet væsentligt anderledes i politiet. Veteran, det er en, der faktisk er færdig med opgaven, også i politiet. Ja. Ja, det er lidt interessant, fordi i morgen er det jo det her flagdag for Danmarks udsendte. Og lige om lidt, så skal vi have Lars ind, hvor vi skal drøfte lidt omkring det der med, fordi der er nogen, der ikke føler sig inkluderet i det her. Du kan lige sidde og tykke lidt på det, om du som politimand føler sig inkluderet i den her flagdag, som foregår i morgen.